kulturværks vegne vil jeg gerne byde velkommen til denne indvielse. Nu er vi kommet så langt frem i programmet, at vi skal til at forestå den officielle indvielse. Jeg vil gerne give ordet til Børge Christiansen, der er formand for kulturudvalget og dermed for byggeudvalget på hallen her. Værsgo, Børge Christiansen. Ja, tak til skolen for den gode start på indvielsen. Det er en fornøjelse at se unge mennesker og børn bruge hallen lige fra starten. Sådan en hal, der er ny og dejlig, den har jo også sin historie, hvis jeg lige må bruge lidt tid til det. Det er jo ikke nogen lang historie. Den startede jo for et års tid siden. Der var borgmesteren hernede til en anden indvielse. Ved denne indvielse sagde borgmesteren, jeg har vist et par ører til en hal. Kunne I ikke bruge sådan en? Det lod vi os jo ikke sige to gange i kulturvalget, heller ikke i skolen. Vi gik i gang med det samme, kulturvalget. Skolen og foreningerne med at finde ud af, hvordan sådan en hal skulle se ud. Det tog et par måneder, så var vi klar. For 3/4 år siden, ja, der stod græsset eller ukrudtet, hvis man må sige det sådan højt her på stedet. Så I kan nok se, det har gået gevaldigt stærkt. Alt for virkeligt. Selvfølgelig har den lille mindre også hjulpet til. Så det har bare gået godt med det her byggeri. Og jeg vil gerne ønske skolen tillykke med de gode ting, de har fået her. Håber, de vil benytte dem i den rette hånd. Det er også gerne til de mange foreninger, der er her i stedet. Nu har I fået alle tiders, og så skal I bare benytte dem. Men vær god ved den. Pas på, den ikke bliver ødelagt. Så lederne i foreningerne kommer op og se, når de unge mennesker udfolder sig, og træk dem lidt i ørerne, hvis de bliver for voldsomme. Med vores nye hal. Den skulle jo gerne se pænt ud i mange år. Ja, ganske enkelt tak til alle, og jeg håber, I vil få en god hal, når vi har bedt borgmesteren om at ind i hallen. Jeg har taget manuskript med i aften. Og det er ikke fordi, jeg sådan set behøver det, men fordi at jeg er nødt til at huske nogle helt bestemte ting, som jeg ellers bare vil glemme. Fordi man behøver sådan set ikke have manuskript for at være med til at indvie en dejlig ting som den her. Slet ikke, når man har set børnene muntre sig og har vist, at den virkelig kan bruges. Jeg synes jo også nok, at den sang om idræt kunne inspirere til, at man kunne holde en tale om det, men det er jo ikke det, der er min opgave her i aften. Her, der skal jeg ønske tillykke med den hal, som nu skal være Stribs hal, Stribs skoles hal og Stribs borgers hal. Jeg vil gerne sige, at det er jo sådan, at man jo ikke tror på mirakler i vore dage, men at det alligevel er lidt af et mirakel, at vi i dag, cirka et år efter, at beslutningen blev taget, er nået dertil, at vi kan holde indvielse. Jeg synes, det er glædeligt, og det er også et bevis på, at når man fra en kommunal side sætter noget i gang, så behøver det ikke altid at betyde, at det er noget, der tager urimelig lang tid at få gennemført. Jeg skal ikke komme nærmere ind på de problemer, som et sådant byggeri medfører. Blot vil jeg gerne pege på, at uden god vilje fra det samlede byråds side, så har sådan noget ikke kunnet lade sig gøre. Derfor skal min første tak her i dag rettes til Middelfart Byråd, der enstemmigt har bevilget de nødvendige penge til dette byggeri. Uden denne bevilling havde der jo ikke været noget at gøre. Så vi ønsker Middelfart Skolevæsen og især Strib Skole tillykke med hallen. Jeg vil gerne give udtryk for ønsket om, at hallen må indfri de forventninger, der stilles til den. At den må blive et sted, hvor livsglæden får lov til at leve og udfolde sig både i og uden for skoletiden. Til alle jer, der bruger i aften hallen for første gang, der vil jeg gerne sige, jeg håber, at I en gang imellem i jeres senere tilværelse vil komme til at tænke på,
at I var blandt de første, der brugte denne hal.